Body. Vi kunne godt vise dig en fresh fitness-reklame, hvor alle ser sådan her ud. Men sandheden er nok, at de fleste af os nærmere ser sådan her ud. Og det er også helt fint. Al begyndelse er svær. Men du kommer hurtigt efter det. Og hvis du vil se sådan her ud, så kræver det hårdt arbejde. Men måske er det slet ikke det, du vil. Måske vil du bare tabe dig lidt, kunne løfte et lidt flere kilo, eller tage en større selfie. Uanset hvad, er det op til dig. Hos Fresh Fitness kan du nemlig træne, når du vil. Vi har døgnåbent, hold med instruktør og priser for 99 om måneden.